Hej hej, så er vi på den igen. Ja, så fik I at se i den sidste video, at det er altså ikke kun mig, der mener, der er noget galt i systemet. Den her advokat, hun mente jo altså også, der var noget galt. Jeg sidder her med et stykke papir i dag. Det er ikke så godt. Det er noget ny lov, der er kommet fra Folketinget i fredags. Nu bliver salgsoptionsordningen for dem, der bliver direkte naboer til et solcelleanlæg. Der bliver afstanden udvidet til, hvor man kan få lov at blive opkøbt, under nogle nærmere bestemte definitioner. Hvad det så er, det udstår så endnu. Men i hvert fald bliver det der, hvor man førhen var ret til opkøb inden for 200 meter, den bliver nu udvidet til 275 meter. Det er jo meget godt for dem, der ikke vil bo ved siden af et anlæg. Men der er også folk, der gerne vil bo ved siden af et anlæg, men altså helst så anlæg ikke var der. Og deres afstandskrav, dem er der altså ikke noget om i det her lovgivning. Så kommer vi til noget af det slemme. Så vil man optimere miljøvurderingsprocessen for blandt andet sol- og vindprojekter via en standardisering af miljøvurderingsansøgningerne. Ensartning af datagrundlaget i de fælles offentlige løsninger og muliggørelse af systematisk dataanvendelse. Det afsættes der 5,7 millioner til næste år i 26. Det vil sige, at man skal have lavet nogle hurtigere modeller for miljørapporter og den slags ting. De skal køre efter et fast skema. Så den der nuance, der kan være i et område, hvor der måske er rigtig mange naturværdier, den bliver bare behandlet på samme måde som et område, hvor der absolut ingen naturværdier er. Man vil standardisere processen. Så skal man udvikle en flagermusmodel. Det ved jeg ikke, hvorfor man skal, fordi man har en glimrende flagermusundersøgelse, som blev lavet sidste år af Aarhus Universitet. Dygtige mennesker og en hel masse rapporter, de henfører til, udført af tidligere forskere. Og den siger klart, at flagermus foretrækker ikke solcelleparker, ej heller bevoksning i dem. Men det kan man jo så ikke have, hvis man gerne vil sætte flere solceller op. Så nu skal man have udviklet flagermusmodeller. Udvikle IT- og modelunderstøttelse til bedre og hurtigere risikoafdækning af forekomst og påvirkning af flagermus i forbindelse med miljøvurderinger af vindmølleprojekter. Der afsættes 27,3 millioner næste år til det formål. Så skal man analysere en mulig overimplementering af VVM-direktivet. Man skal gennemføre et eftersyn af Danmarks implementering af VVM-direktivet for at afdække eventuel overimplementering. Så det de siger, det er, at de har mistanke om, at beskyttelser, naturbeskyttelser, dyreliv og lignende bliver beskyttet for meget. Det er godt nok ikke det, vi her i foreningen oplever. Vi oplever, at begge dele bliver totalt tilsidesat allerede nu. Og nu vil man sidde og afdække, om man overimplementerer. Det afsættes der 2 millioner kroner til i 2026. Aftalepartierne noterer sig desuden, at regeringen har igangsat udarbejdelse af en ny vejledning vedrørende flagermus i forbindelse med VE-projekter, samt vedrørende brug af fravigelsesbestemmelser i habitatdirektivet. Så ikke nok med, at man prøver at vil lave en ny undersøgelse, fordi man ikke vil tolerere den, forskerne har lavet, eksperterne. Nu skal man lave en ny en. Og så vil man altså i forbindelse med VE-projekter lave fravigelse i habitatdirektivet. Det er den der med beskyttede dyrearter, bilag 4-arter og den slags ting. Dem skal man så sidde og dispensere fra. Altså, hvor man ikke engang behøver en dispensation. Ja, som om det ikke var nok, det der. Så skal naturbeskyttelserne fremover ikke varetages af Miljøstyrelsen. Nu skal det ind under Energistyrelsen. Hvad de så ved om det? De ved en hel masse om at sætte energianlæg op og prøve at få nettet til at hænge sammen. Hvad de helst ikke har særlig meget held med. Men det er jo ligesom at sætte ræven til at vogte høns, det de vil lave. Det er langt ude det her. Bare jeg kunne blive fri for at lave de skide videoer her. Men det kan jeg så ikke åbenbart. Men det er også lige meget. Der er kommet nogle nye tal på her inden for de sidste par dage. Det synes jeg lige, jeg skal vise jer.
De konservative og Dansk Erhverv går nu til angreb på Lars Aagaards dobbeltrolle i forhold til Energinet. Det fungerer ikke, når han både er myndighed og ejer for det problematiske selskab, forlyder det. I Energinet, der går det heller ikke for godt. I takt med, at der kommer mere strøm fra solceller og vindmøller, og elforbruget stiger, bliver det stadig sværere at skabe stabilitet i elnettet. Perioder med rekordpriser banker på døren. Ritzau var ude med en historie i mandags. Det angående Rigsrevisionen. Klimaministeriet og Transportministeriet er i gang med at uddele op til 7,9 milliarder kroner i tilskud til erhvervslivet, uden at ministerierne har tilstrækkeligt styr på, hvor mange CO2-reduktioner det vil medføre. Det vurderer statsrevisorerne, der mandag udtaler skarp kritik i en beretning. Konkret har Rigsrevisionen undersøgt 6 tilskudspuljer, der spænder fra 2020 til 2030. Puljerne bliver ikke forvaltet korrekt, og det giver et mangelfuldt billede af effekten af milliardstøtten, noteres det. I dag der er Finans ude med en artikel. Hver eneste døgn bliver danske havvindmøller sat i stå i flere timer. Det viser en ny opgørelse. Det får alarmklokkerne til at ringe i den grønne industri. Ja, det kan jeg godt forstå, men det er jo det, vi sidder og påtaler den ene gang efter den anden gang her på kanalen. Der er for meget grøn strøm i nettet. Vi behøver ikke alle de solcelleparker. Ja, som I kan se, så er det ikke alting, der kører lige godt i den her grønne omstilling. Og det er jo sådan set det, vi sidder og påtaler den ene gang efter den anden. Jeg har også i en tidligere video i vinters engang, tror jeg det var, omtalt, at det er mistænkeligt, sådan som de store poster, topposterne i den grønne industri og stillingerne på Christiansborg, selv hos de folkevalgte, den ombytning, der foregår af direktørposter og mellem folketingsmedlemmer og lignende, det virker lidt mistænkeligt det hele. Det er jeg ikke den eneste, der har fået øje på. Jeg har et klip her med en gut, der også har fået øje på, at der foregår noget mistænkeligt. Og milliarderne, de ruller jo. Det skal vi jo være opmærksom på. Det er ikke småpenge, det her handler om. Det er virkelig milliarder, så det gør noget. Det er ikke fordi, jeg er enig med den mand her i noget som helst ellers. Men jeg synes, at det er værd at høre på, hvad han har at sige. For jeg er altså kommet til den samme konklusion. Det kommer her. Regeringen har travlt med at bestemme, hvor man kan få pengene fra. Men Folketinget herinde vil ikke selv fortælle danskerne derude, hvor man får pengene fra. Regeringspartierne, Socialdemokratiet, Moderaterne og Venstre vil ikke åbne op, så borgerne kan se partierne i kortene om, hvor de får millionerne fra. Vi har lavet en lovgivning herinde, som hvis man går over de 24.500, ja, så skal navnet stå på partiets hjemmeside og regnskabet offentliggøre, hvor man får sine penge fra. Hvad har Folketinget så gjort? Jo, stort set samtlige partier, de har lavet en ordning, hvor man laver en erhvervsklub, en erhvervsforening, hvor folk så kan donere 100.000 vis, måske millioner ind, og så kan de blive kanaliseret ind i partierne på den måde. Stik imod hensigten med loven. Og alle herinde ved godt, at partierne har indrettet sig stik imod hensigten mod loven. Så lad os prøve at kigge på og få større åbenhed om, hvor pengene kommer fra. Og hvorfor er det så nødvendigt? Jo, det er det i høj grad, fordi hvis vi kigger ind på, hvad der lige er sket i Folketinget, hvordan man har kanaliseret op mod 55,2 milliarder af borgernes skattekroner over til vindmøllebranchen og industrien, så kræver det her, at vi kigger meget nærmere på, hvor kommer de her penge fra. Det, der er sket på det her område, minder mest af alt om tyveri ved højlys dag i et land, hvor vi bryster os om, at vi ikke har korruption. Vi har behov for at vide, hvor får partierne pengene fra, hvor mange penge fra vindmølleindustrien og andre steder bliver kanaliseret over til de her partier, siden man kan træffe en så tåbelig beslutning. Og alle vil selvfølgelig sige, men der er ikke noget at komme efter, og nej, overhovedet ikke. Nej, men vi ved da, at vores udenrigsminister, hr. Lars Løkke Rasmussen, har meget, meget tætte forbindelser ind til Copenhagen Infrastructure Partners, hvor han lige pludselig tog en debat ind og satte den i udenrigsministeriet, i stedet for at sætte sig på bordenden. Hvorfor skete det? Så har vi en klimaminister, som kommer fra Energi Danmark, direkte ind i Energiministeriet. Green Power Danmark, der har vi Christian Jensen fra Venstre, der sidder nu. Så har vi Energinet,
Ja, der sidder Mogens Lykketoft nu. Topfolk fra regeringspartierne sidder på topposter i de her sektorer, som står til at gavne med milliarder, som bliver flyttet fra skatteborgerne over til en industri. Og det stopper ikke der. Lige pludselig havde vi så den tidligere socialdemokrat Jeppe Kofod, tidligere udenrigsminister, som pludselig skulle have en bestyrelsespost i Ukraines energinet. Hvorfor så det? Jo, det kunne jo hænge sammen med, at man skal til at sætte nogle vindmøller op. Vestas skal til at sætte vindmøller op nede i Ukraine. Hvem sidder i bestyrelsen for Vestas? Det gør Helle Thorning-Schmidt. Det var så dårlig en business case, at der var ingen banker, som vi bakker op omkring det. Og hvad gør man så fra regeringens side? Man går ind og vil statsgarantere et lån, så man kan sætte vindmøller derop. Gang på gang på gang kan man se, hvordan det her hænger sammen. Og det vi borgere ikke kan få at vide, det er, hvor mange penge giver vindindustrien ind til de her partier. Moderaterne vil ikke fortælle, hvor de får deres penge fra. Socialdemokratiet vil ikke fortælle, hvor de får deres penge fra. Vi har tid, og det er brug for, at vi får ryddet op i det her system, så borgerne kan se, hvor kommer pengene fra ind til partierne, og hvorfor træffer de beslutninger, som de gør. Tak for ordet. Tak for det. Der er ingen korte bemærkninger, så vi siger tak til Lars Boje Mathiesen fra Borg. Ja, det var så, hvad Lars Boje havde at sige om den sag. Vi holder os til det rent kommunale her på kanalen, og også i vores forening. Vi prøver på at vække vores lokale politikere, så ikke hele kommunen bliver overvurderet i VE-anlæg. Det kan ikke være meningen, at vi hernede skal løfte hele landet. Og mere til endda. Altså, det er jo fuldkommen ude i hegnet, det her. Men for ligesom at promovere de politikere, som vi ved, vi kan regne med, så indfører vi noget nyt her på kanalen nu. Og det er, at vi promoverer de politikere, hvor vi er sikre på, at de stemmer nej til projekterne. Fordi lovgivningen herhjemme er udformet sådan, at uanset om der er tale om et lokalt projekt i kommunalt regi, eller om det er en statslig energipark, der skal opføres, så skal den stemmes igennem af byrådet. Så det er altså tvingende nødvendigt, hvem der sidder inde i byrådet. Og der har vi altså her nogle gode eksempler på folk, der gerne vil stemme nej til sagerne. Så de kommer her. Der står en bonde og smiler, for jorden giver nu guld. Han lejer marken til solfang, det går jo ganske nul. Der er lofslys og fremtid, og grønne ord i kø. Men når strømmen mangler natten lang, så siger staten øv. Solceller redder verden, men kun når solen skinner. Når skyerne går foran, så taber vi det vi vinder. En jernmark midt i Lolland, et løfte uden svar. Men hey, vi kan jo altid sige, det redder vores barnebarn. Det redder vores barnebarn. Politikere klapper, de har fundet mirakelkuren. De glemmer bare nætterne og vinterkulden i stuen. 4 gange mere væg, det lyder ganske flot. Men når vinden står på pause, ja, så fryser vi godt. Solceller redder verden, men kun når solen skinner. Når skyerne går foran, så taber vi det vi vinder. En jernmark midt i Lolland, et løfte uden svar. Men hey, vi kan jo altid sige, det redder vores barnebarn. Det redder vores barnebarn. Så vi planter sorte plader, hvor ro og byg skulle gro. Vi kalder det for fremskridt, men naboen bliver lidt smågrå. For når regningen den stiger, og nettet går i sort, så er visionen stadig smuk, på PowerPoint og i kort. Solceller redder verden, men kun når solen skinner. Når skyerne går foran, så taber vi det vi vinder. En jernmark midt i Lolland,
op i morgen, og så virker det måske